Hej, hej, og velkommen til mit navn. Det er Dennis Gemmer, 625. Og ved siden af mig, eller under mig, eller hvordan man vil sige, over mig på listen, har jeg Arne Asse, og vi skal have en omgang af Black Ops 2, eller som Arne vil sige, Sort Ops 2. God dansk. God dansk, ja. Men vi ses in-game. Og jeg bruger den nye våben, der hedder Peacekeeper. Ja, fik et kyrkærs! Du er en legende. Ja, totalt epic. Legenden, Anders. Jeg kan tage alle i det her spil. Næsten, ja. Jeg lader faktisk bare så om, jeg er herre dårlig. Jeg sidder bare og spiller på videoerne. Au! Får du høvel bagfra? Ej, var der bare en, der lå der? Nej, han sidder oppe i vinduet. Der er også en, der lå ned. Jeg synes ikke, det går så godt. Der er en camper. Nej. Vi vil lige tage holde op. Det går dårligt, Anders. Ah, nej. Anders. Det går ikke dårligt, Anne. Please answer me. Reload. Nu! Sige. Okay. Reloading. Go, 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 go! Go, go, Power Rangers! Årh, bagfra, man. Små gaze. Jeg ved ikke, om det der skrev på det Nordkorea-video. Nordkoreas leder er grinet ud! Jeg har tænkt nu, hvis du har fået Korea efter dig. Ja. Nu, ja. Hvad vil de gøre? Henret dig. Hvem for det? Det kan de ikke finde ud af. Kan de ikke finde ud af? Det der. Fuck, du var tæt på et knife kill. Sat navne, det havde set awesome ud. Er du vundet dig? Jeg var bare tæt på at lave et knife kill. Okay. Oh, god damn it. Der havde jeg ikke mere. Hvad så? Jeg stillede mig bare op og begyndte at skyde. Er du begyndt at skyde efter den, Anders? Ja, det må man ikke. Det er noget nyt. Ja, det er kraftigt med... I'm a survivor! Never surrender! Never fall back! Wow. Headshots. Er der nogen her, er der andre? Nej, ja, det er der. Ja, det er fedt, du sidder og siger. tak for lort, Arne. Du er jo lort. Kom nu, join. Eller, spawn hedder det. Join. Au, lort! Død. Ja, det gør det. Undskyld. Undskyld. Undskyld, Anders. Ej, hvor er det dårligt, det der. Jo, don't say. Oh, lag. Lige det kill der, det vil jeg godt hate på. Og sige, fuck, hvor er det dårligt, Anders. Hvis vi sker der, mand. Må man ikke med alle dine kills? Okay. Og det må jeg også godt, det der. Det er skidt. Åh, for helvede, mand. Du går jo sådan rigtig København, ikke, Anders? Hvad snakker du om, mand? Unix. Vi skal jo ikke begynde at snakke københavnsk. Nej. Halløj! Er der nogen af det? Ja. Tiltrækker bare fjenden. Er der nogen? Ja. Åh, okay. Oh, for helvede. Shotgun noob. Er der nogen? Ja, ja, Frank! Oh, what the fuck? Nu vil jeg ikke dø. Flyt dig. Go! Jeg fandt mig en fin sniper. Godt ramt det der. Tak. Fuck, hvor er det dårligt skud.
Ej, det er helt uhyggeligt. Jeg kan godt mærke, at jeg har været længe væk fra det her. Hvad er det henne? Der er... Årh, fucking kæmpe bagfra. Er den nu også begyndt at komme bagfra? Ja, de kæmper, mand. Eller de kæmpede. Hvad er det for noget, Anders? Oh, fuck. Altså, helt bagfra. Nej, hvorfor skal du køre sådan en gay-tanker? Altså, det er kræftet med ulækkert. Puh, hej. Ah, for mange mål til, at jeg skal bare være så skyde. Nå, der var tre, så skød jeg bare. Den er godt, Anders. Og så begyndte jeg bare at spray i stedet for. Sjo! Jeg er død. Ah. Warning! Men jeg vandt! Tror jeg nok. Ja. Ej, jeg vandt! 8-14. Som sagt, jeg er ikke... Jeg lader som om, jeg er super dårlig på kamera, men når jeg så spiller alene... Ja, så når man spiller uden på kamera, så Anders bare, han åner totalt, og det er helt utroligt. Arne Hacks, det er ingenting. Det er jo... Men, tak for det, Isomé! Jeg siger tak for det, Isomé. Og tak til Arne. Tak til Anders. Selv tak. Tak. Hej!